I dag skal vi simpelthen lave et Halloween-kræsker med crayons farver. Hvis du har et eller andet form for plastikgræskar eller papgræskar eller i bund og grund nok også et rigtigt græskar liggende, så find det frem og en hårtørrer og så også nogle crayons, så tænker jeg, at vi skal lave et mega sejt og specielt græskar. Er I klar? Til denne her kræa skal I bruge et eller andet form for, ja, græskar vælger jeg i dagens anledning, så skal I vælge sådan nogle crayons. Jeg har lige taget alle det der papir af, og så har jeg lagt dem i regnbuens farver. En limpistol. Og så en hårtør, og så et eller andet til ligesom at afdække, så det ikke bliver helt beskidt. Og så skal vi i gang. Jeg har valgt, at det skal være sådan en regnbue ind her, og nu skal den altså simpelthen bare limes på. Og ja, man kunne nok godt knække det, men nu gør jeg det altså ikke, så nu prøver jeg lige her at starte med egentlig bare at få limet nogle af de her farver på her. Jeg ved lige mere noget. Vi putter lige en masse lim her noget. Dut. Og så må vi se her, hvordan... Det skal nok lige holde et øjeblik her. Smelter nærmest aller. Okay, det smelter bare. Måske vi faktisk lige skal putte lidt lim på her også. Det smelter bare, det driller. Og så skal de her jo egentlig bare sidde hele vejen rundt her. Lykkedes vi det, han. Men vi fortsætter altså bare hele vejen. Nu har jeg lige puttet noget plastik op, og nu kommer det sådan larmende her. Nu skal vi simpelthen se, at det smelter her. Se her. Det var altså sværere, end jeg lige troede med at få limet det på her. Og jeg tror faktisk ikke, jeg skulle have brugt så store farver. Så nu er der altså ret meget lim heroppe, men det gør altså ikke noget. Jeg tænker faktisk, det er blevet ret unikt. Sådan. Jeg nåede kun én vej rundt her. Jeg havde egentlig tænkt, at jeg skulle være flere sådan dobbelt regnbuefarver. Men den blev rød, orange, gul, grøn, blå og lilla. Og det var jo det regnbue med. Så... Jeg tror faktisk også, det havde siddet mega sejt ud, hvis man nu havde spraymalet den her, eller malet den her sort inden, så kontrasten var endnu større. Men jeg tror faktisk godt, jeg kunne finde på at male de her sorte med en lille postkartus, tror jeg, bare for at lade farven poppe endnu mere op. Og her, der er også, altså også lidt rester for nogle af crayonsene hernede, men det synes jeg faktisk bare giver ekstra pop of color. Men ja, så det er altså vores... regnbuekræsker, vi har lavet her. Men jeg håber, I synes, det kunne være sjovt at prøve. Så giv os lige verdens største like. Abonner også lige på kanalen. Og så ses vi næste gang. Hej hej. Peace.